os alle sammen, og velkommen til den her Minecraft-video. Som I kan se, sidder jeg jo inde på os bare MC igen. Jeg ved, det er nogle uger siden nu. Det ved jeg godt, det er meningen. Men, ja, jeg skal prøve at vise rundt i dag. Og som I kan se, der er ikke så mange på, der er YouTube på. Og ja, mange af dem er nok i C. Forhåbentlig kan jeg vise rundt i den her video, og der er en anden B-vagt på, som hun har givet der. Hej dig, pige. Hun arbejder fint. Men jeg er hjemme hende og se om der vi kan få jer over til at vise rundt i den her video. Og som I kan se, har jeg fået nogle flere penge, fordi jeg har spændt herinde noget mere. Men I har set spawn med de to butikker og soppe, men det er man ikke meget på sig. Og så her og jeg er ude af der PvP-zonen. Og hernede har jeg vist det, ved jeg ikke. De der to med at købe for ægte penge. Der er en kæmpe scene rundt om her, hvor der er en PvP hele vejen rundt, og så hernede af er der derinde der, hvor jeg vidste om. Herinde er der træfarm, der er også PvP, som jeg skal passe på. Der kan man farme træ. Hvad ved du? Jeg tager ikke så meget at stå støtten, desværre. Men her er senere. Og her er casino, hvor man kan købe projekter og spille. Hernede er der bredt marked, der er åben. Der må vi ikke gå ned, desværre. Og her er der akvarie, hvad man kan tage ind. Der er jo stil nu. Det her har jeg vist vist jer, men nu viser jeg det igen. Og så et derinde kan man farme sådan nogle ting, så kan man købe det her for det. Det gør jeg ikke helt. Oh my god, jeg tjekker. Og jeg er hernede. Hvorfor skal... Ah, der bliver jeg ikke. Hernede er der SOS-zone. Han er på Jorea, så man kan kigge ind til dem med. Der var en gang et vindue her, så man kan kigge ind til dem. Men værktøj kan åbne døren, og så gå ind og sige hej til dem. Yes. Det kan normalt fanger ikke. Og hvis man har døren åben, så kan det vist en ekstra stik af. De der er vist spært af for normalt fanger. Heldigvis. Der er flere scener derinde. Så der er en pustepind herinde. Her er på jordsdag. Kun for vagter. Hvorfor er på jordsdag her? What? Nå. Men der er vagtstue derinde, så kan man gå ind. Der er åbenbart jordsdag nu. Og så er der en YouTube-sender der. En Vang-sender. Tyg-sender. Sender igen. Og hernede er der minerne. Så der er miner for dem, der har købt vank. Og nu med vin. Desværre, I har mere for, at de prøver ved med at skrive. Måske. Ja. Så der er flere scener hernede af. Tror jeg, hvad det er. Ah, hvem skyder? Stop med at skyde. Nå. Så der er de her mænd med bare bande. Det må vagter ikke have. Kits, som jeg kan købe. Det har jeg ikke noget af. Kun den her vagt. Stop med, at jeg kan hedder. Så der er de store zone. Hvor er der mange i skuden, så kan man købe ud, eller købe betale dem ud, men jeg vælger med at finde med. Tak. Mange tak. Du sidder. Og her er der info om Vings. Og der blev mig ikke. Og vagter, det kunne jeg ikke se det her. I C kunne jeg ikke gå herind. Det kan nu. Det er måske opbegivet i B. Altså på det kan man nok også det af. Og sidste gang, det tror jeg ikke jeg kunne. Der er de her, ja, fordi det er måske det, som nu kan tage op i C.
det kunne man vist ikke sidste gang. Se, nu står jeg overhovedet skal sige skift. Det ved jeg ikke, om man skal. Så skal man vende 10 sekunder. Det kan man med ned B. Nej, C. Kom så. Kå der. Yes. Se, nu er jeg C. Så der er spændeværkstoren. Sen har jeg set. Så har jeg også vist rundt i et andet video. Den kan jeg ikke op i højre hjørne, hvis I vil se den. C er der ikke noget om på. C er sædvanlig C. Yes. Gode gamle C. Yes. Det gider jeg give. Gider jeg ikke vise rundt. Jeg skal lige teste. Men nu kan jeg ikke finde rundt rundt. Soppe nu han. Jeg skal lige teste i soppe. Åh nej, der er helt sikkert nogen i vagtkir. Det er måske dumt. Jeg kan bare gøre soppen hurtigt. Og så teste om jeg kan komme derind i de sinder. Så mærkt. Det tror jeg ikke. Men dog. Kan det? Jo, det kan jeg godt. Det er jo obligeret vagter. Jeg husker ikke, jeg kunne det her i C. Nå, fedt nok. Skal jeg simpelthen komme? Nej, det tør jeg ikke. Men jeg skal jo spawn. Så skal man lige stå stille i 10 sekunder. Det er ret smart. Så behøver man ikke være bange, for der er nemlig en derude og løbe rundt i vagt her. Og jeg ved godt, at jeg er vagt, og jeg kunne dræbe ham. Så nu kommer jeg også over til C eller B. Jeg har selv. Fedt. Jeg ved godt, at jeg kunne dræbe dem, fordi jeg er vagt, men jeg er død af mange. Ja, kære. Nu er snart 800. Vi skal op på 2 millioner for at komme bag, når der er i år, selvfølgelig. Ja, ja, jeg kommer. Hvad så nu er? Nu er skal mindre end på, om der ikke er så meget barriade. Hvad er fanden barriade? Ja. Barriade mere. Ikke mig selv. Nå, er han gået? Nå. Okay. Ja. Skal jeg lige sende det her? Jamen, jeg er jo nede i døden med det. Men der er nødvendigvis, og ikke min pin, der er nødvendigvis ikke nogen på med hvordan den vagt endnu. Der er fornægtigt til vane, der dræber mig endnu. Det er jeg glad for. Der er nok så mange på. Nå. Hvad så? Tak. Mange tak. Han er sød. Sådan det er sådan nogle fanger. Kan jeg godt lide, der bare giver mig gaver i sporen. For at være sød. Se nu, jeg bor du noget. Hey. Så er jeg. Snart, når jeg er på 1 million, er jeg kvæst til de 2 millioner. Så kan jeg snart på B-vej. Gør jeg så nu af? Så giv mig over tingene nu af. Hvad dog, Nora? Ikke lige nu, jeg har ikke tid. Okay, Nora. Jeg har en video, forstår du? Jeg gider bare ikke i skolen over videoen, og så bør jeg nok knakke bare med vilje. Jeg har prøvet det. Nej, Nora. Desværre. Nu kan vi mærke det på.
Så jeg ved godt, at der står, at han er hjælper, men han er altså også vagt. Nej, han vil jo være vagt, selvom han er hjælper. Yes. Han er begge dele på. Men han er man mest fri derfor. Det er faktisk ikke, der sker i hvert fald ikke så meget. Det er på nok en lidt kedelig video for jer. Der sker ikke særlig meget. Nu vil jeg ønske, at der var nogen på dræbe. Det andet som er søde. Nej, er det sød? Er det sød? Jeg er også op, da I elsker de her videoer. Sov der efter mig. Sov der efter mig. Så det. Sov der efter mig. Så jeg ikke sov efter mig. Nå, men jeg har set i. Godt kan I de her videoer. Nu er jeg så godt dit svær. Kan vi hjerte nu af? Og man gør, hvad skal være med H. Og så skal vi også lige så forkert. Fort igen. Og nu er jeg forkert. Wow. Desværre nu er. Jeg ved godt, du ikke vil have det, men du havde tør på dig, og jeg så, du var gerne med at stå i rundt med det. Jeg ser det, der sker. Nå. I elsker den her ferie. Serie virkelig meget. Og det er jeg rigtig glad for, at I sætter pris på min ferie. Nu bliver jeg ved med at sige ferie. Serie. Fordi at jeg synes også, den er sjov. Og de er over i sig til grund af hver vagt og andet. Yes. Det er ret så serie og ret så server det her. Og jeg er også der, og I så står pris på, at jeg øver det, så jeg lige ser det. Jeg tror måske snart den her video slutter, og så går det bare her en kedelig video for jer. Jeg er bare grundløs, så måske bare snakker. Fordi der er ret mange på. Ja. Der er ikke så mange på, jeg skal nok... Jeg tror nok, der er så mange mere. Ja, så mange. Mere at spinde på den her server mere, fordi der er ikke så mange, der optager på den mere, og så gider folk ikke så meget at spinde på den mere. Altså, ejerne optager ikke så meget på server mere, så der er ikke nogen spinder på den. Og også kan lige, hvis de kører med mave. Og ja, så synes folk ikke er spændende, fordi de måske kun er spinder for at komme med i video. Men ja, jeg spinder, fordi jeg synes, det så over, især når jeg er vagt. Men ja, det er jo ikke alle, der synes det. Men jeg skal nok gøre en jo bare måske ja, men jeg kan jo at dræbe folk og prøve at få der flere inden. Det skal jeg nok kunne med en dag. Måske om 2 uger, eller nu er den stik kommer en ny video op igen af Minecraft. Bare se. Yay. Og yes. Husk at jeg ikke og subscribe og skum til. Hvad siger jeg ikke, hvis jeg elsker den her serie? Det gør jeg nemlig. Jeg ved, jeg elsker den. Jeg ved det. Jeg kan ikke vise det, men jeg må gerne vise det igen. Står om det om aftenen i, hvad hedder det, ja, Stine, yes. Men vi ses igen på fredag, tror jeg. Og jeg ved ikke, hvad vi skal over, jeg tror den var spændende igen, hedder jeg. Og husk at søge, for kan jeg ikke snakke, husk at søge med en skud pænt og snakke pænt. Og jeg elsker at holde, husk det, og I den bedste støtte med noget, som kunne have på en YouTube-kanal. Og jeg gør mig glad, og I kan også skrive søde kommentarer til mig, og jeg er gang, og alt muligt, og det gør mig sygt glad. Man kunne aldrig have nogle følger, der var I så søde som jer. I det sødeste følger, jeg nogensinde har haft. Yes, men jeg skal nok give mig ikke at snakke mere. Vi ses igen på fredag. Hej hej.